Skal de bruge en sang? Jeg har fundet vores mand. Der er der bajer. Det her er fandme en kål, der er det. Marco, lige lader, der skal på badeferie. Skal du have lige... Ja, tak. Ja, de er iskål. Så den ligger op, hvis jeg kan til at sparke til dig. Der. Kalle. Så langt skud. Ej, Nille. Den topper, der lige kommer. Slut. Nej! Ja, det er alt for stor by til ikke at have noget. Øj, den er god. Ja, de har to kunstgaver. Det er nok lige smørhul. Jamen, hvis der ikke er nogen, der gider bringe til Tyskland, så har vi jo lige præcis holdt. Øj, det er godt bækst. Det er rigtigt. Så kører baglinje. Bum. Jo. Væk. Oj. Oh. Nej, altså, det var heller ikke en rigtig linje. Han skyder i hvert fald selv. Ja. Brugst til hans liv, han ser det bare ikke selv. Ej, så er den godt igen. Jeg tror, den gik ind. F, den ligger godt, man. Ind i banen, Jimmy. Langt træk ind i banen. Det havde Lord gjort.
Ja, hvis man har fået barstolpen, så har man fået barstolpen, ikke også? Så, nej. Køler han nok. Ja. Det tog fandme lang tid. Ja, lidt. Ja, det er fint. Godt, Mark! Det er god bold, det der. Det er godt kaldet, okay? Det er... pin godt. Ja. Det var bedre! Okay! Godt til! Se, skat, man kan godt bare tage en kig. Ej, det kan du fandme ikke. Det troede jeg bare selv, at jeg kunne i går, men det løb faktisk. Okay, Jensen! Okay, ikke bange på bordet. Hvad så? Ja. Og så må den være 45 i bredden. Det var den. Og så må den være helt op til 120 gange. Jørne! Gange 90, faktisk. Det kan man nok kunne lade på. Sygt larm. Jeg skal høre, hvor bruger du af den penge. Er straffespark. Så, langt ja. Hårdt, Jørgen. Oh! Ja, hvad så, dommer? Skal vi ikke ud, eller hvad? Det er kraftigt med min lillebror, det der. Hvad fanden er der galt med dig? Ej, han er tydeligvis af sig. Ej, han ligger bare godt igen. Jeg skal bare prøve at spille bolden og bestemme sparken væk. Nej, det var den eneste mulighed. Hassel! Du vil jo fandme heller ikke det her, mand! På tværs! Du kan ikke hoppe, mand! Hvor er det, du kan hoppe på hende? Tak for kampen, Marianne. Hurtigt!